jeg synes sgu, det gik lidt for meget mok. Altså, jeg kunne godt føle, at man skal passe på med andre folks religion, og jeg vidste ikke, de var... De havde en ren, men man ikke måtte tegne det osv. Men alligevel, de gik apeshit. Er du sindssygt? Det var jo virkelig... Altså, jeg gik i 2.G, vi skulle på studietur, og den blev aflyst 4 gange. Fordi alle de lande, vi sådan havde regnet ud, det var sådan, nej, men der var jo bare en lille smule muslimsk i det. Så de ville jo hade os. Så hvis det var danskere, ville de jo gå mok. Og det gik jo mok. Det gik jo fuldstændig mok. Det smadrede ambassader. Så jeg synes... Altså, jo, det var jeg godt forstå, måske lidt sure, men der er ingen grund til at gå fuldstændig mok. Det gjorde de fandme.